synes, det gik bedre, end jeg havde forventet. Vi var jo enormt forskellige alle sammen. Men jeg synes, at snakken den gik lige fra alle kom ind ad døren. Hej, jeg hedder Jeanette, og velkommen. Tak. Hej, Kenneth, og velkommen. Det, at man laver mad sammen, som der også var en, der sagde, hvis ikke vi havde lavet mad sammen, bare sat os ved et bord, så havde det været noget andet. Her var der lige pludselig noget teamwork, vi skulle til at fungere, og det gik jo bravende godt. Alle tog en opgave, og så kørte det bare. Jeg havde nok ikke forventet, at det ville gå så godt. Jeg må indrømme, da jeg mødte folkene første gang, så tænkte jeg også, at det var ikke nogen, som jeg umiddelbart ville have snakket med til dagligt. Men selvom man lærer folk at kende, så finder man ud af, at vi har super mange ting til fælles, og vi har faktisk haft en rigtig hyggelig aften, at man har lært meget fra dem, og jeg tror også, de har lært noget fra mig i aften. Så jo, det har været en rigtig positiv aften. Jeg kan godt se, at der er noget interessant i det her dobbelthed, at vi på den ene side er lukkede danskere i forhold til vores privatliv, og på den anden side så åbner vi meget op. Vi skal måske lære at være sociale hele vejen rundt, og ikke bare på nettet, hvor det er måske sikkert. Jeg håber lidt, at det også kan blive noget, hvor at de forskellige lag, sociale lag, eller hvad man kan kalde det, kan blandes lidt af kulturer og aldre. Det var også meget sjovt at møde nogen og sidde og snakke med nogen, der var lidt ældre end en selv. Fordi at det gør man heller ikke så tit. Jeg synes, det er noget, som mange kan lære af. At vi godt kan åbne op, at vi godt må turde gøre det, og det egentlig er okay.